Nicolaj, vi vinder 2-1 over Lyngby i dag. Hvordan ser du kampen? Jeg ser kampen som en rigtig, rigtig hård kamp, forstået på den måde. Vi skulle bruge rigtig, rigtig mange kræfter på at forsvare os over for Lyngby. Jeg synes, de på bolden spiller en rigtig flot kamp. Altså, de er rigtig svære at tage den fra. De har mange gode idéer. De har mange individualister også. De har nogle fysisk stærke spillere, specielt Patrick op i angrebet også. Jeg synes dog derimod, at vi var rigtig stærke i vores forsvarsspil som hold også, og formår vi langt hen ad vejen i forhold til, hvor meget de har bolden, og forhindrer dem i at få de her store chancer. Ikke? Omvendt så synes jeg, at vi får arbejdet rigtig godt ind i kampen, og vi får også skabt nogle chancer, som hvis man skal kigge på det resultatmæssigt, så vil det være fair nok, at vi vinder kampen, eftersom vi også har to friløber til Hostrup, ikke? Og at vi har et hjørnespark, de redder på stregen også. Så jeg synes overordnet set, synes jeg, at Lyngby spiller den bedste kamp, men jeg synes set på chancer, så synes jeg, at vi laver den bedste fodboldkamp, forstået på den måde. Det handler om at skabe chancer for at vinde fodboldkamp, og det synes jeg, vi gjorde rigtig godt i dag, så det var glædeligt. Det er den anden sejr i den her uge. Det må give noget luft. Jeg tror, det er vigtigt for holdet og for trænerne selvfølgelig også, ikke? At alle de ting, vi går og arbejder med i dagligdagen, at det en gang imellem bærer lidt frugt. Altså, jeg synes jo stadigvæk, vi har rigtig lang vej nu i forhold til der, hvor vi rigtig gerne vil være. Men det er også meget naturligt. Altså, vi prøver at lappe brikkerne lidt sammen. Stadigvæk ikke Jesper først lige kommet til, og stadigvæk ikke i den forfatning, han skal være i. Det er Hostrup heller ikke endnu. Det er Lasse Kronborg heller ikke endnu, og også en spiller, jeg tager ud i dag også, ikke? Så for os lige nu, der handler det om at få lappet lidt på tingene, og så stille og roligt for at arbejde os ind i den her turnering. Og det er vigtigt, at sejrene er med også, ikke? Fordi man hele tiden bliver belønnet af de ting, man går og arbejder med, ikke? Så det var godt i dag, og det var godt for spillerne, at de fik en rigtig god sejr. Og jeg synes også, at vi langt hen ad vejen kan være tilfredse med vores indsats, ikke? Dog er der selvfølgelig nogle ting, der skal forbedres på. Anders Hostrup, han scorede i dag igen. Han scorede også 2 i midtugen. Kan du sætte lidt ord på det der nye våben? Jamen allerede i pokalkampen viste både ham og Jesper en god forståelse for hinanden også, ikke? Altså Jesper er jo en fantastisk klog, rutineret angriber, og han gør rigtig ondt på Lyngbys midterstopper i dag også. Han er en rigtig god spilstation, og man ser jo også i samspillet mellem ham og på det første mål, ham og Hostrup på det første mål, får lagt en perfekt stikning til ham i dybden. Kort før halvleg får vi spillet op på Jesper, han med helen får spillet Hostrup fri til en friløber også, ikke? Så det var glædeligt i forhold til to spillere, der har spillet sammen i lige knap 2 kampe nu her, ikke kunne finde hinanden så godt, som de gjorde. Det vi har sukket lidt efter i forhold til, da vi mistede Thomas, jamen det var den her lidt fysisk stærke spilstation, så jeg er ovenud lykkelig for, at det lykkedes at få Jesper ind, ikke? Fordi det niveau, han viser, det er jo det niveau, vi kendte ham for. Og oven i købet, så synes jeg faktisk, han spiller langt over sit niveau i dag, for jeg synes, han spiller en fantastisk kamp. Tak skal du have.